Stadion kalder nu igen. OB, min kærlighed, min ven. Altid for OB, altid for Aalborg Nord. Jylland, det er mit hjem. Stadion kalder nu igen. OB, min kærlighed, min ven. Altid for OB, altid for Aalborg Nord. Jylland, det er mit hjem. Stadion kalder nu igen. OB, min kærlighed, min ven. Altid for OB, altid for Aalborg Nord. Jylland, det er mit hjem. Stadion kalder nu igen. OB, min kærlighed, min ven. Altid for OB, altid for Aalborg Nord. Jylland, det er mit hjem.